Start med at sætte dig til rette i en god meditationsstilling. Og ligesom mærke til der, hvor din krop er i kontakt med omgivelserne. Du skal nu arbejde med at visualisere et sted, hvor du kan føle dig tryg. Et sted, som er dit særlige sted. Et sted, du kan gå hen med din forestillingsevne, når du har brug for det eller lyst til det. Det kan godt tage lidt tid at få fat i dit helt eget trygge sted. Så forbered dig på, at du måske skal lave øvelsen nogle gange, inden du kan anvende den uden guidning. Og start nu bare med at rette opmærksomheden mod dit åndedræt. Og bare følg hver indånding og hver udånding, præcis som det er lige nu. Du skal nu opbygge et sted, hvor du kan være tryg og beskyttet. Det kan være et sted, du kender i forvejen, eller et sted, som du laver i din forestillingsverden. Hvordan ser det ud? Prøv at kigge dig omkring på dit særlige sted. Er det indenfor eller udenfor? Hvis det er indenfor, så prøv at kigge dig omkring og se, hvad der er. Måske er der nogen sammen med dig. Eller måske er der nogle ting, du holder af og forbinder med tryghed. Et lille rum eller et stort rum. Måske er det en hule. Hvis det er udenfor, er det så et åbent landskab. Eller er der måske skov, vand eller bjerge. Prøv at se den natur, der er omkring dig, hvis du er udenfor. Hvis det er svært for dig, så husk at være tålmodig og venlig over for dig selv. Måske bare beslut dig for et sted. Du kan altid senere ændre det igen.
prøv at lægge mærke til lyset og skyggerne her på dit trygge sted. Hvilke farver og former er der omkring dig? Er der nogle andre mennesker eller dyr på dit trygge sted? Hvilke lyde kan du høre her på dit trygge sted? Er der nogen dufte eller lugte her på dit trygge sted? Hvad mærker du i kroppen? Måske følelsen af varme eller afslappethed? Prøv bevidst at vælge at slappe af i dit ansigt. Måske kontakte et lille smil. Og undersøg også, hvad du mærker på huden. Det kan være, det er berøring af vinden eller solen. Hvilke følelser er der i dig, her på dit særlige sted? Er det følelsen af ro og tilfredshed, hjertevarme, tryghed eller trøst? Eller måske medfølelse og venlighed, eller noget helt andet? Giv nu stedet et navn. Forestil dig, at stedet tager imod dig og byder dig velkommen. Du hører til her. Her på dit trygge sted. Og forankre nu dit trygge sted et sted på din krop. Det gør du ved at have kontakt til dit trygge sted i din forestilling, hvor du ser det, lytter til det, kontakter duftene eller lugtene, mærker, hvad du mærker i kroppen, og har kontakt til de følelser, varme eller tilfredshed, du har valgt til dit trygge sted. Samtidig med, at du lægger en af dine hænder på det sted på kroppen. Klap på stedet nogle gange, mens du siger stedets navn.
I løbet af din dag kan du vælge at gentage og klappe nogle gange på det sted på kroppen, hvor du har forandret dit eget trykkested. Du kan også vælge at finde en genstand, måske en sten eller et billede, der i løbet af dagen kan minde dig om dit trykkested. Et andet måde at få fat i dit trykkested er at dufte til den duft, der er knyttet til stedet. At have den med dig rundt. Prøv nu igen at lægge hånden der, hvor dit trykkested er forankret. Og så genkald dig dit trykkested, mens du sidder i stillhed, indtil klokkerne lyder og fortæller, at øvelsen er slut.